Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Deathrun, som hedder 50 level expert Deathrun. Og det var svært. Og klarede jeg det? Nej. Og forklarede jeg det ikke? Muligvis fordi jeg racequittede, fordi jeg blev lidt for sur til sidst. På grund af, at der var sådan et level, som var noget med level 34 til 40, som sådan ind i sådan en boks. Hvor man så kunne ryge tilbage på et level, og så var jeg lige ved at klare det der, og så døde jeg, og så sur, og så stoppede jeg optagelsen, og så, ja. Jeg har lidt race quit over den map i Fortnite. Jeg får blevet sådan lidt, med Caesars for eksempel, der er der sådan lidt, orker jeg simpelthen ikke mere, når jeg prøver nok. Jeg bliver simpelthen sur, altså det er faktisk, at jeg nogensinde race quit i Fortnite, jeg ved ikke, ja. Men det, altså, det er noget at spille med, det var meget sjovt, så det får jeg nogle clips af her, ja. Hvis I synes, det er rigtig synd for mig, at jeg ender med at blive så sur på det her map, så brug lige kodekøen ind i itemshoppen, fordi så bliver jeg faktisk lidt glad igen. Det kan jo hjælpe på det. Yes. Men nu kommer vi til videoen. Og pas på, jeg har advaret jer. Jeg bliver lidt småsur det sidste. Det skal I tage. Det er sådan er det. Yes. Hej! 50 level expert Deathrun. Start game. Det lærte jeg lige sidste gang, at man skal, hvis det kommer frem, så skal man pause. Okay. Og det skulle være svært. What? Nå, det er det, man skulle. Okay, fair nok. Indtil videre, så ser det jo bare ud til sådan en normal Deathrun. Altså, eller hvad? Jo. Det er ingen af de der default nogen der til at starte med. Nu må vi se, om det bliver sværere. Det er jo trods... Jeg har hørt to gange, når jeg er blevet sprunget i luft til start. Yes. Sådan det, jeg ser meget bedre. Ja. Og så skal vi lige... shit. Okay, det er lidt småsvært der. Gå af, tak. Nej, den skulle gå af der. Thank you. Okay. What? Okay. Det er slet ikke forvirrende. Det giver jo ingen mening, det er helt ærligt. Dem er det jo, og så bliver det høje hop. Ej. Hold da kæft, jeg er god. Det giver jo ingen mening. Det er jo dumt, det her. Det er jo bare dumt. Jeg ved godt, det skulle være svært, men altså, helt ærligt. This is very stupid. Jeg har det fint, bare roligt. Oh my god. Okay. Wait, what? Hvad fanden skete der? Så hopper man ikke på en... Hvor fanden skulle jeg vide det fra? Sådan der. Come on. Sådan. Og... Wait, what? Wait, der sker jo ingenting. Sådan der. Okay, så hvis man ikke kan klare det, så... Nej, what? Men hvad? Hvad er det der så? Når så hvis man ikke kan, så er der en trap-tolden i stedet for. Hvad hvis jeg hellere vil det? Det er hvad der kommer ind. Nej! Burde kunne klare det her. Men, man kan aldrig være for sikker. Du, du, du,
What? Nå, no, okay, så man kan også sådan hoppe fra der til der, hvis man heller ved det. Okay. Jeg kan godt finde ud af en Neo Jump, skulle jeg til at sige. Se der, se der, se der. Nej, nej! Det var tre, og det var dem. Ui! Okay, her skal man så bare I lave den der små frække der, og I og her skal man skynde sig videre, eller hvad? Eller den der? Nej, never mind. Okay, der var ikke nogen. Okay, svær nogen der. Oh shit, den er ikke færdig nu. For real? Oh my god. Nå, det er yes. Hyggeligt map. Oh my god. Man rammer ordentligt, kunne det godt være. Hvordan fungerer den der? Det er det irriterende, det her. Det er lovligt. Hakuna Matata. Er det klogeste ord? Okay, så skal vi... Det kan man jo ikke, det her. Okay. Så giver det mening. Jeg kan forstå, man kan sgu da komme over de der. Okay, så skal man hvad? Jeg skal nok ikke impulse nu. Man skal nok... Hey. Wait, what? Den er det mest nemmere at ramme på. Det er det lidt svære. Der var den der. Trap? Ja, selvfølgelig. Level 15. Eat. My worst enemy. Oh fuck, der skal man... Okay. Det fungerer ikke. Sådan der. Der er fart på. Og... Okay, så skal vi lave den her. Derop, okay. Åh, oh, fuck. Tæt på. Sådan der. Traps på væggen, et eller andet. Hvad? Wow. Oh my god. Jeg vidste ikke, det var Trollhund, jeg spillede her. Det er jeg ikke regnet med. Det står ikke i beskrivelsen der, det er simpelthen uheldigt, at det ikke lige er skrevet. Det går stadig af, okay. Sådan. Ingen trap, der er en trap selvfølgelig. Nummer 19. Okay, så der skal man... Oh shit. Okay. Nemt. Så er der... Dobbelt impuls, og hvor skal vi hen med dem? Herop må jeg gå ud fra. Fuck. Sådan. Checkpoint her, okay. Tre, skal man triple impuls nu? Nej, what, man skal... Åh, shit. Man skal også sådan her. Jeg kan ikke finde ud af det her. Svær noget. Altså, det har ikke prøvet med impuls før det her, men jeg forstår godt point i det. Sådan. Okay. Så er der to impulses. Okay, så skal vi impuls derop. Ej, det er en ekstra med. Kæmpest cheat, men altså. Fuck. This is getting very frustrating.
57 døde på level 22. Det kunne være bedre. Sådan der. Og så mener man skal gå det uden impuls. Godt nok. Så er der 27 traps. Okay. Please, der er ikke en anden. Hende den på den allersidste, så bliver jeg fandme sur. Den havde jeg godt set komme. Okay, så det kommer til at race af. For helt, jeg glæder mig allerede. Lol. Okay. Okay. Det fik mig til at grine lidt. Det er godt lige. Det er godt lige. Okay. Sådan der. Ja. Dæk it. Det virker til mig svært hop. Jeg føler bare ikke rigtigt, at man kommer tættere på end det der. Husk at hoppe! Husk at hoppe! Hop, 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 hop! Sådan, der skulle man. Okay. Og så går vi lige sådan her. Altså, vi er sikre på, at vi ikke fail. Og så er det sidste hop. Ja, tak. Jeg havde failet det der, så var sur. Okay, det er bounce pad. Og der er bare i bunden, tror jeg. Vi må se, hvad der sker. Ja. Jump on the grid. What? Ah. Sådan der. Så de her, de er også lidt små irriterende. Nu tager man lidt højere fart på, eller højde på, end man har normalt. Nej, okay, ikke på den der. Det var den første. Han trolder mig igen. Oh my god. Det kan også godt være, at jeg bare lige skal bestille en ny mus nu her i gang. Ja. Sådan. Okay, jeg er ikke færdig. Fuck off. Please. Det er ikke noget, jeg har lyst til at fail en trap tunnel. Som jeg jo selvfølgelig... Oh my god. Nej, dog ikke. Hvor den er færdig der. Nej, det var den ikke. Oh shit. Det var jeg lige ved bale der. Hui! Okay. Is til ice til... Ikke sådan. En af dem stod på level 28, tror jeg. 28, ish. Stadig 22 levels endnu. Det bliver godt, det her. Så får man for meget. Så jeg hopper lige i starten. Efter jeg gjort det der. Der kommer jeg igennem. Oh fuck. Hvad? What the heck? Nu kan jeg stadig. Okay, så det er fedt at tage ud en af siden. Okay. Good to know. Okay, jeg forstår, hvad jeg ved nu. Jeg er bare mærke stadigvæk. Nej! Sådan der. Ja, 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 ja. Så er der en trap tunnel. I det mindste kun en trap tunnel, forhåbentlig. Okay. Der er sikkert ikke fedt den der. Oh my god. Okay, den er rigtig lang.
Det, ja, det bliver nok et lille kort til en gang færdig med det her, for det kommer også til at tage lidt tid. Okay, du er ikke så galt. Der er altså lige for at jeg skulle klippe, så klarede den. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Nå, 111 døde, okay. How does this work? Kan man bare... Kan man time sin her rigtig godt, så den går helt derop? Det kan man måske godt. Nå. Det virker bare rigtig langt, men man får selvfølgelig en god fart på med dem. Ej. Sådan der. Yes. Okay, skal jeg... Please, ikke skal time den helt perfekt. Jo, det skal jeg. Okay. Super. To gange træk skal jeg time den helt perfekt. Oh my god. Det bliver ikke sjovt, det her. Sådan der. Nu skal jeg så bare gøre det igen. Bare... Yeet! Okay. Dropper. Og jeg skulle sætte banen igen først. Fuck. Yeet! Trap! Ja, selvfølgelig, jeg har godt læst dig. Ikke stræk mig. Okay, så er det speed på. Og hvad skal vi her? Vi skal hoppe og hoppe igen. Okay, what? Eller bare time rigtigt. Og fortsætter, fuck. Følger jeg en trap. The Doombox. Og efter det her må jeg ikke rage. Fordi der er flere levels. Fucking hell. Jeg tror, at jeg dem der, fordi jeg skrev den her vej. Åh. Udkvæld. Så var det i hvert fald fail første hop. Okay. Fucking hell. Everything is possible. Okay. You shut up. Nå, det er okay. Nå, hele det her, det er op til level 40 så, fordi det er 10. Okay. Okay. What? Rundt om num... Hvad fanden? Det er for det her. Okay, så man kan ryge ned her også. Oh my god. Isen der... Der må jeg ikke gøre det første, okay. Rundt om numrene, hvad fanden skal det betyde? Kan man stå på det med? Nej, det kan man nemlig ikke. Det er bare så man kan ryge ned på... Oh my god. Det her, det bliver lidt neon. Okay. Det var dårligt. Jeg forstår ikke helt det tip der. Oh fuck. Nu er jeg rundt om numrene. Hvad fanden skal det betyde? Jamen, jeg kan ikke hoppe herop. Er der en blok her? Men det er det heller ikke. Hvad betyder det der around? Det forstår jeg ikke. Ja, nu skal jeg undersøger så lige, og så jeg kan finde ud af, hvad fanden meningen er med det her. Ja, der er så ikke noget på nettet omkring det der map her endnu, for det er ret nyt. Jeg tror måske det er her omkring, jeg giver op, for jeg kan ikke rigtig... Wow. Jeg forstår ikke pointen i det her. Det gør jeg simpelthen ikke. Og det er lidt ærgerligt, fordi det er et rigtig godt map. Jeg vil gerne gøre det færdigt, men... Jeg føler ikke rigtig, det er muligt det der med de her speedpads der. Og jeg forstår ikke helt hans hint. Prøv lige lidt endnu, og så må vi se, om det er her, det slutter, eller hvad fanden det bliver. Så det ved jeg sgu ikke endnu. Klokken er jo mange, når jeg sidder og laver det her. Ja, det var det, han mente. Okay. Rundt om numrene, fordi man skal gå rundt om, sådan at man rammer længere ud på den der, så man kan ryge herover. Og der var et hul derovre, det havde jeg allerede set. Den skal over her, og så skal jeg bare... Ikke fejle det her. Eat. Okay, så er jeg her. Det går ned på nogle af de andre der. Nu skal jeg hoppe på dinosaurer. Det har jeg aldrig nogensinde prøvet før, Drake. Der kan man stå, okay. What? Oh, altså et kant move, altså sådan, ja. Jeg ved godt, det skal sådan
Box of Doom, eller hvad fanden han kaldte det. Kan man... Ja, tak. Oh shit. Okay. Altså en kant her med. Jeg har det fint, bare jeg er super super is. Hvorfor kan jeg ikke komme der? Oh my god, this is so stupid. Det er jo at starte af det op igen. Oh my god. Please, please, ikke ramt den der. Please, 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 at jeg ikke ramt den der. Jeg ramte en checkpoint. Så er der ikke nogen checkpoint. Gucci, vi Gucci, vi Gucci, vi Gucci, vi Gucci. Okay. Vi skal... Den her, eller hvad? Nej, ikke rammer checkpoint, godt. Ui, jeg lige blev nødt til at tjekke på hende der. Hvad skal du med det? Det er det samme. Okay. Godt nok. Jeg blev bange. Okay. Perfekt. Okay. Nej. Yeah. Nu vil jeg så ikke komme derovre. Yeet. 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 Åh, oh, fuck. Nej, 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 nej. Ui. Jeg er for langt, jo. Åh, oh, fuck, åh, oh, fuck, åh, oh, fuck. Puh, ja. Det var, du var tæt på det der. Det er huish, yes. Hvorfor jeg kan ramme den der? Det er jo svært. Tak, tak, tak.